Og YouTube, det ved jeg, om det gør. Velkommen til den her video. Og hvis I så med i sidste episode, så vil I fange kromtaleren. Endelig langt om længe. Knap så heldig i kantsten. Nå. Episode 253, der er Gamer Mew skrevet. Gamer Mew skrevet. First like, first besked, sådan sådan. Jeg er mega fan, du har gjort mig vild med det spiller også. Åh, tak. Tusind tak, og jeg er glad for, at jeg har gjort dig glad for det spiller. Tak for din kommentar. Så har Mikkel Sørensen skrevet: Burger, kan du ikke prøve at tage en tur til Bornholm? Det kunne jeg da godt gøre. Jeg skulle lige se nogle af de skilte der blinkede. Det var jo godt være, at de blinkede sådan i rækkefølge, eller hvad man skal sige. Fed BMW, der holdt der. For et øjeblik, det er meget nemt, at vi går ud over styr, eller hvad fanden det hedder. Hvad fanden hedder det for noget? Hvad fanden er det nu, det hedder? Det er bare fordi, jeg troede, jeg er PM, eller på omdrejningstælleren på, men det mest lige hvor de ville sige. Det gjorde det så ikke alligevel, heldigvis da. Så på episode 100. Nej, 254. Skal I se en gang her. Vil det der være et godt sted til billede? Er der fint nok udsigt? Ja. Ej, ja, hvordan fanden kan jeg lige gøre det?
forestille jer, at I arbejder derinde, og så kommer den her bare kørende. Eller hende her. Kom nu, midterpunkt. Hvad så? Godt der. Jeg vil lige prøve noget en gang. Please, ikke fuck optagelsen op. What? Okay. Kom så. Hvis der er nogen trøst, ikke også? Det I ser lige nu, det er det samme, som jeg ser. Der er blevet stille i biografhallen. Jeg sidder med hovedet ned i hånden lige nu, så hvis det er, der er noget på skærmen lige nu, jeg bare sidder og brokker mig, så ja. Nå, det var der så. Jo, det okay, det var... Hvad? Okay, I kan ikke se... What? Hvorfor kan I ikke se det? Øjeblik. Så YouTube. Så er jeg tilbage igen. Og lige læse en kommentar, mens vi kører ud herfra. Det var episode 254, vi var nået til. 254. Og der er Patrick Vestergaard, CMA, skrevet. Hej Burger. Patrick her. Patrick her. Det går fandme ikke, at du kører med sådan et lækkert træk i skolen. Jeg får sgu da stiv dolgi. For helvede, Patrick. Tak for din kommentar, og tak for info. Men altså... Sjov kommentar. Så har vi en kommentar, Patrick. Det... Jeg er med dig. Jeg kan udmærket forstå det. Forhåbentlig så... synes du også, det er lidt lækker træk. Ja, okay. Hvad sker der, mand? Okay, mit spil crasher. Mit spil crasher rent faktisk lige der. Det
Det er ikke ret tit, det der, det sker. Fuck! Fuck, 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 fuck. Nå. Okay. Okay, okay. Nå. Jeg tror sgu bare, jeg slutter videoen her, så YouTube. YouTube, vi ses i næste video. Husk nu som altid. Say no drugs. Say yes drugs. Og så ses vi forhåbentlig i næste video, så må vi ikke gå ud, det crasher igen. Vi ses YouTube. Ja, vi ses YouTube.